vi kommet ned til vores hotel. Vi ikke finde vores hotel, men vi var så gået lige forbi det. Men de kom de sødeste dame ud og hentede os. Og så fik vores bagage læsset af, og nu har vi så stresset rundt i en time, og endelig fundet hen til den forbudte by, hvor vi nu skal på en times rundvisning, og vi kom kun 20 minutter for sent. Ja, så vi har været på rundtur i snart om 5-6 timer, fordi der er kø og alt muligt pis. Vi kommer midt i Kinas ferie, og der er en flagfestival i aften. Og Liva bliver stoppet hele tiden, fordi folk vil tage billeder med hende. For i stedet for at være turister, så er det turistattraktionerne. Præcis, vi har taget 24 billeder indtil videre på en dag. Ja, og jeg fik en solo. Ja. Cirka 4 timer. Nej, timer. 1,5 time. I virkelig alt for lang tid. For at se fredens. Det er den himmelske plads. Den himmelske plads. Den er også meget flot. Og vi har fået mad. Vores guide har besluttet, at vi skal have Chow Pong Chicken. chow pong chicken, som er meget lokalt med kylling og lidt andet. Og så har vi Peking, man laver ikke nogen pandekager og en agurksalat. en god. Så vi prøver her. Vi har fået flyttet vores ting ind. Så er der lidt vand og alt muligt hyggeligt. Og det er faktisk ret stort. Så har vi ovenpå. Der går vi op lige bagefter. Wow. Så har vi tornado først her. Ret stort bade. Og så håndklæder, toilet. Det har ikke sådan nogle seje funktioner. Men det er ikke et hul i jorden. Og det er vi glade for. Det er det rundt ude i Kina. Og vi må gå op ad trappen her. Og der er en seng mere. Hvor der er en projektor, hvor vi kan ligge og se film. Hej vloggen. Vi er ude til den kinesiske mur, og vi tænker at tage en taxa, for vi kan ikke gå så meget. Og så går vi rundt derude på timer, og der er en UV på hvad? 9 kommer den op på i dag. Ja. Og så skal vi hen til lufthavnen bagefter. Så skal vi flyve Til Filippinerne. Ja. Nu er vi oppe i den kinesiske mur. Eller ikke helt. Vi kan ikke nå derop. Nej. Så vi skal i lufthavnen. Det var så Kina, og nu går turen videre til Filippinerne.